Og vi skal finde ud af, hvad et navnord er. Og så skal vi finde ud af, hvordan man kan bøje et navnord. Og det vil Rasmus Groft gerne fortælle om. Navnord er ting som et hus, et bjerg eller penge. Man kan kende et navnord på, hvis der står en eller et foran. Men det er ikke alle navnord, der står en eller et foran. For eksempel penge. Hej dummies. Vi skal jo snakke om navnord. Så jeg har fået den her stol. En stol, det er et navnord. Man kan bøje en stol, altså ordet stol. Men det har vi ikke lært om endnu. Så vi går videre til Rasmus, som vil fortælle jer om, hvordan man kan bøje et navnord. Hej dummies. Nu skal jeg vise, hvordan man kan bøje et navnord. Man kan bøje næsten alle navnord. For eksempel bil, biler, bilen og bilerne. Nogle navnord kan man ikke bøje i flertal og ental ubestemt. For eksempel penge og ordet navnord. Hej dummies. Jeg håber, I har lært, hvordan man bøjer et navnord. Den her stol, som vi snakkede om før, det kan man jo bøje som en stol, flere stole, alle stole og stolene. Hvis man snakker om en bestemt stol, så siger man stolen. Og i flertal, så siger man stolene. Jeg kan prøve at hænge nogle flere stole. Og så gør vi sådan her. Og så der er mange stole i det her lokale. Så hvis man siger alle stole, så er det jo alle stole her. Og hvis man siger stolene, så snakker man om nogle bestemte stole. Og ja, det var det. Nu skal vi videre til Rasmus Groft. Han står i Sydkorea og venter på, at vi kommer dertil. Tak for nu. Hej dummies, jeg står her i Sydkorea, og som I kan se bag ved mig, er der en masse træer. Og det er jo navnord, man kan bøje træer, f.eks. træerne, træet. Det er forskellige bøjninger. Og hvis I kigger bag ved mig, er der faktisk også en bakke, og bag bakken er der en vej, og for enden af den vej, der er der en rundkørsel. Hvis du kører til højre der, så kan du faktisk gå over til Nordkorea. Det var det for i dag. Vi ses. Hej, dummies. Vi skal snakke lidt videre om den her stol, ikke? Jeg fandt også en kost. Den kan man jo bare, den kan man også bøje. Som en kost, kosten, flere koste og alle kostene. Jeg har faktisk også en anden kost herovre. Så er der 2 koste, og så hedder det koste, ikke? Og så, ja. Og vi skulle snakke lidt om den her stol. Man kan jo sidde på den, man kan røre ved den ude. Det er ucensur. Det glemmer vi bare. Det snakker vi ikke om nu. Vi dropper stolen, og så tager vi det her tastatur. Det er jo nok bøje. Et tastatur, flere tastaturer, og alle tastaturerne. Det tror jeg faktisk var det. Lige noget mig. Nu tager vi over til Rasmus Groft. Jeg ved ikke, hvor han er, men det er sikkert godt. Hej dummies, jeg er lige kommet hjem fra Sydkorea. Jeg står her i studiet, og nu vil jeg fortælle jer lidt om begreber. Navnord, det kan nemlig også være begreber. For eksempel kærlighed, en kærlighed, flere kærligheder, kærligheden. Man kan også sige venskab, et venskab, flere venskaber og venskabet. Hej dummies. Vi skal tage at slutte af, så jeg tænkte, vi vil tage det sidste ting. Og det klaver, det står her. Ja, et klaver, det kan man jo bøje. Et klaver, flere klaverer, alle klavererne. Klaverer, hvis man spiller på dem, så kan de også lave lyde. Og lyde, den kan du også bøje. En lyd, flere lyde, alle lyde.